Jeg fik kvælningsfornemmelser, når jeg nærmede mig fabrikkens fængsel. Mine nerver stod på højkant, klumpede sig sammen i et jerngreb for at holde hverdagens tortur ud. I fabrikkens indre herskede larm og vin, vin og larm, maskinernes ubarmhjertige rytmiske rasen. Midt i arbejdet følte jeg en voldsom trang til at standse maskinerne og skrige mit hjertes klage ud i verden.